Velkommen til Holte Vinlager Horsens. Så har vores fynske romblender gjort det igen, lavet en limited edition rom. Denne gang har han så givet lidt op på det og lavet tre forskellige. Alle sammen lækre, bløde, fyldige rom. Og alle tre faktisk lærer på whisky stavningfade. Den sorte her afbildes som den første. Lækker, fyldig. 40% rom smager sindssygt godt. Den grønne er også sød, nok den sødeste af dem, vil jeg tro. Og den sidste er let røget. Det er som sagt alle sammen limited edition udgave, der er kun lavet 380 flasker af hver slags. Og man kan købe den i sådan en fin gaveæske her. Eller man kan også købe den løs. Den løse pris er 450 kroner flasken, og gaveæsken her 1200 kroner. Men kom ind i butikken, og lad os kigge lidt på det. I skal i hvert fald være velkomne alle sammen.